langt forbi. Dækker mål. En mere. Flot, Jannik. Bolden til mig. Midten er afvendt. Bolde med høje bolde. Dæk til at forbi stregen efter stregen. Sidstøber herover til forstolpen. Tilbage til midten og en høj bold. Teknisk ikke godt nok, Jannik. Teknisk ikke godt nok. Sidstøber herover til. Tilbage til midten. Meget bedre, Jannik. Teknisk fantastisk, Jannik. 3 mere, Jannik. Fantastisk det der. Fortsæt. Sidste på herover til. Tilbage til midten. Foran kaster mig. Kaster på flyt. 2 mere. Sidste på herover til. Tilbage til midten. Flot, Jannik. Teknisk korrekt. Sidste. Tilbage til midten. Flot, Jannik.